600. Så er vi klar til at skal præsentere deltagerne her til 8. løb. Det er Speak Party, der præsenterer EM for damer, kuskematch for amatører fra hele FIGATs organisation. Nummer 1, Sanne LM, køres af Alessandra David, mens at nummer 2, First of Princess, køres af Heide Marie Heinzer. Only Hall med nummer 3 køres af Barbara Ebischer, 4 Viola Toft køres af Eva Lundahl. Nummer 5, La Macom til, køres af Beatrice Desmoulins, den belgiske pige. 6 Payaway køres af Francisca Barcelo Maria Soreda. Nummer 7, Nashville DK, køres af Hiltje Tjalsma. Nummer 8, Radio Hastrup, køres af Alena Kemosova. 9, Tina Damhus, køres af Annette Frønes. 10, Cindy Skovsende, køres af Natalia Polkovnikova. 11, Malaco Bagnehøj, køres af danske Katja Bøgedal. 12, Lulu FH, køres af Katja Beer. Mens at nummer 13, Regita Star, køres af Mervi Lorilla. Nummer 7, Nashville DK, bliver mit bud her for Hiltje Tjalsma. Nashville DK er hurtig fra start, og den er et godt spidsbud, og den er stabil. Og den virker også til at have form. Det er selvfølgelig de sidste 100 meter, som er afgørende, om den står dem. Men om den ikke er for hissig, så kan den måske føre hele vejen. Nummer 9, Tina. De hopper, der var ude i årgangsløbene, har været forsøgt også i denne sæson, men har ikke rigtig rakt til og har fået været trænerskiftet midt i sæsonen. Og nu er det altså Arne Norman, som har ansvaret for hesten og har haft det de sidste, jeg tror, mindst 3 starter, måske endda 4. Og spændende bliver det der at følge Viola Toft her i løbet. Den er tippet som vinder i programmet og spillet som 41 for 10, spillet næstfavorit i øjeblikket. Kun 10 Cindy Skovsende, men Natalia Polkovnikova er hårdere spillet. Den står i 33 for 10. Nu bliver det spændende at følge de her udenlandske kvindelige amatørkuske. Vi ønsker et fair afviklet race, et europamesterskab, som nu tager sin begyndelse. Der er kompenseret lidt for reglerne, således at der må være 13 i et autostartsløb her i Danmark. Og nummer 12 og 13 har ryg på nummer 7 og 8 direkte fra start. Så kører de. Starten er gået til 8. løb. Galop bagud, jeg tror for 10 Cindy Skovsende. Ude i banen åbner de godt indenfra. Nummer 1, Sanne LM. 7 Nashville DK kunne ikke ramme føringen i hvert fald. 10 Cindy Skovsende er væk direkte fra start, en af spillernes favoritter. Så kører de hen igennem første svingen og ser ud til at ramme position udefra. 7 Nashville DK får en ordentlig sejlads ude i tredje, men er på vej frem. Førende er nummer 1, Sanne LM, Alessandra David. Udefra nummer 7, Nashville DK og Hiltje Tjalsma på vej frem. Presser til nu på første langside. Sanne LM forsøger at forsvare sig første 5 afviklet efter 12-9. 7 Nashville DK ned foran et Sanne LM i føringskampen. Der blev virkelig kørt igennem her. Det kommer til at koste til slut den her rusning. Så begynder de at finde position sat af ude i sporene i øjeblikket. Lulu FH, der er lidt frisk for tyske. Katja Beer på vej i tredje spor nu her. Det bliver også svært at holde dampen oppe derude, medmindre den har superform Lulu FH. Den er 12 år gammel og kommer dunderne i tredje spor. En hård vej for denne. Hun sætter tempoet ned selvfølgelig i fronten Nashville DK og Hiltje Tjalsma. På vej op til de første 1000 ind i ryggen. Sanne LM udvendigt på vej frem med 6 Payaway. Første 1000 er afviklet, det de blevet efter nu dæmpet 17 indbryg. Så der blev virkelig taget op nu her med Nashville DK i front. Lulu FH i dødens nu. Inden bagved et Sanne LM 1000 meter til stregen. Sidenhen nummer 6 Payaway. Så i inderbanen nummer 2 First of Princess. Så følger udvendigt på disse nummer 3 Only Hall.
Men der er flere heste, der sidder godt til. Også i inderbanen placeret har vi sende nummer 11 Malaco Bagnehøj. Spændende også, hvad den kan i løbet. Så faktisk som sidst i hovedfeltet Malaco Bagnehøj og har lidt længere frem. Foran Nashville DK udvendigt 12 Lulu FH. Lad os se, hvornår angrebene kommer i sporene. Der kommer flere, der vil afsted nu her. Godt angreb kommer der ude i banen for... Ja, hvem er det? Er det Viola Toft, der skyder til nu? Viola Toft helt frem til Nashville DK. Viola Toft suser udenom dem for Eva Lundahl og frem til den førende, som den overmander i et snuptag. Bagfra kommer der også et godt fremstød. Jeg tror, at Tina Damhus der er op som tredje nu. Tina Damhus forbedrer sig til stadighed. Som Malaco Bagnehøj kommer den fri nu op ind i opløbet. Galop for den førende pludselig ind i opløbet Viola Toft. Så er det Nashville DK, der kommer tilbage. Tina Damhus på ydersiden. Nashville DK førende med en længde. Tina Damhus angriber. Bagfra flere heste på vej frem, men det er Nashville DK. Det er Tina Damhus ind mod stregen. Indvendig Nashville DK. Den vinder alligevel og gør det foran Tina Damhus. Hård kamp om tredjeplads også, men Nashville DK var altså, som jeg så det, først på stregen. Den var jo passeret med mange længder af Viola Toft, som pludselig galopperede sejren væk, så det ud til mag til uheld skal man da lede længe efter. Så kom den tilbage, nummer 7 Nashville DK, og vandt foran Tina Damhus. Så der var vi da for en gang skyld heldige med vores par heste til opdaten. Nummer 7 Nashville DK foran Tina Damhus 7 og 9. Tina Damhus står til 7 gange pengene, og Nashville DK til 4,5. Derefter sad indvendigt et Sanne LM med her i kampen. Var det så Malaco Bagnehøj, der kom bagfra, men vi er på vej på staldterrænet for første kommentar. Ja, Bo Laursen står her og jubler som en spilmand efter sejren med Nashville DK, men der var jo held med, men det er jo ligegyldigt. Det er lige meget, vi vandt, og det er det vigtigste. Og det er 10.000, det lugter ikke af noget som helst. Nej, det lugter bare en god julefrokost snart. Ja, det kan jeg godt forstå. Hvordan oplever du løbet her på sidelinjen? Nej, men altså, den så slået ud ind i oplevelsen. Det var dejligt at se. Tillykke. Mange tak. Ja, det var godt nok en ordentlig sejlads, der var ude i fra start Nashville DK med Hiltje Charlesmar. Men den fik føringen og gjorde det efter en skarp åbning. Så fik hun taget op og dæmpet tempoet. Sanne LM forsøgte at forsvare sig indvendigt med Alessandra David, men Charlesmar hun trykkede til og kom lige med en kommentar til den indvendige pige der, og så tog den tempoet af. Vi skal igen over på staldterrænet. Eva Lundahl, hun galopperede en helt sikker sejr væk. Hvad skete der, Eva? Ursäkta? Vad skete där i upploppet? Ja, jag vet, hon var väldigt rolig. Det var hon från start också, så jag vet inte. Det var svårt att stoppa det. Men tyvärr var det jo en sikker sejr, der røg i vasken. Ja, det var absolut segern som rök. Var det en god nok hest at køre med ellers? Ja, hon var väldigt fin. Hon var lite väl pink kanske, men väldigt fin häst. Men du vil selvfølgelig gerne have haft sejren. Det er meget ærgerligt. Du må rejse dig igen. Ja, da, absolut. Lykke til. Tak. Ja, han er virkelig flittig i marken der med Eva Lundahl, der altså absolut jo mistede sejren. Sådan så det ud, havde jo klart passeret Nashville DK og Tina Damhus, men så fik de chancen igen, og så holdt de deres fart fint ind over målstregen 7-4-9. Og så er vi selvfølgelig også spændt på, om pointgivningen, så skal vi nok holde jer opdateret, inden vi når finaledagen på søndag i Skive, hvor 3. og 4. afdeling afvikles som første og anden løb på søndag. Her har vi Bo Laursen og Sabina Gammelgaard sammen med Hiltje Charlesmar med Nashville DK. En hest, der ikke havde vundet løb i denne sæson, men her tog sin 9. sejr og er på vej ind i vindercirklen, hvor altså vi så netop hollandsk Hiltje Charlesmar, den mest vindende kusk i EM-sammenhænge, vinde det løb her, og nu har taget 229 sejre i hendes karriere. Meget rutineret pige, som altså fik åbnet hårdt og lignede en slået pige, men vandt til slut. Sådan er det. Så kigger vi lidt på denne Viola Toft, som Lundahl fortalte, der var lidt rolig hele vejen og lidt for frisk. Det var det, hun sagde. Hun fandt perfekt ned i tredje par udvendigt her igennem første sving. Lundahl, mens at Charlesmar var sat af med Nashville DK. Læg også mærke til den uheldige løbet 12 Lulu FH og Katja Beer, den tyske pige.
Forsøgte at finde position, svarede ud i tredje spor, angreb ned ad langsiden og blev hængende indtil hun kom frem til Nashville DK. Og så kunne de sikkert sammen blive enige om at sætte tempoet ned, Tjalsma og Katja Bær. Vi lægger mærke til i fjerde par udvendigt. Viola Toft sidder der og får jo et rigtig vildsomt løb i anden spor. Og vi skal igen over på staldterrænet, mens vi kigger reprisen. Jeg står med Annette Frønes her, der fik andenpladsen med Tina Damhus. Tillykke med det. Tusen tak. Prøv at fortælle lidt om hesten Tina Damhus. Nej, den var vanskelig fra start. Den holdt veldig på å feile flere ganger der, så, men det visste jeg om på forhånd, så jeg visste at det var slutten som var hennes gode side. Så hun spurta utrolig bra, hun overrasket meg. Det var veldig, veldig bra, så det var synd at ikke vi rakk helt frem. Så gode point i starten på den her spændende konkurrence for jer? Det det, veldig moro, kjempebra. Du skal ud også med Trofidora i næste løbet. Har du været ude og varme den op? Ja, det har jeg. Hun virka fin, så jeg håper også kunne lede hele vejen. Held og lykke fortsat. Tusen tak. Ja, de er godt tilpas, pigerne derovre. Frønes sidder altså ved denne her lejlighed sidst i de røde farver, allerbagerst i anden spor, 6. udvendigt med Tina Damhus. Og så var det jo fuldstændig korrekt, da Torben Grøn havde fortalt, at hesten den var i fint skik, og den var i lige så god form, som da den vandt. Jeg tror, det var Derby-fredagen i fjor på Charlottenlund Travbane. Var det Mads Hvid Nielsen, som vandt med Tina Damhus, eller var det Morten Friis? Nej, jeg tror, men det kan jeg nu ikke helt huske, men der vandt den i hvert fald. Og den går med, da Viola Toft angriber Nashville DK er slået indvendigt. Tjalsma, hun får vattet ud af Nashville DK, og så er det som om, at den tager lidt i igen her til slut. Viola Toft har jo afgjort løbet med flere længder, og kan jo ikke gå så meget i stå, for der kommer ikke nogen bagfra, og pludselig ruller den så over i galop. Så forsvandt den vinderchance. Så fik de sejrsforhåbninger igen, pigerne. Tjalsma udvendt i Frønes, og vi skal igen på staldterrænet, mens vi ser det sidste ind mod mål. Ja, mens vi ser det sidste af reprisen, så er jeg lige spændt på, om Anders fortsat er stor tilpas med Victory Hellebjerg her på vej på banen. Ja, det synes jeg, han var frisk og fin i varmen. Måske lige frisk nok, faktisk. Så, men,